Okay, sindssygt. Hey, er du okay? Yo, Sebastian. Bro, what? Prøv at kigge på mig, Sebastian. Er du okay, bro? Prøv på mig. Bro, prøv at kigge på mig, Sebastian. Yo, Sebastian, man. Er du okay? Prøv at kigge på mig, bro. Yo, Sebastian. Er du okay? Der. Vil du lige ringe 112? Vil du lige ringe 112 nu? Han har det ikke særlig godt. Yo, Sebastian. Hallo, har du ringet til det 2 eller hvad? Hallo, mister. Har du ringet til det 2? Sebastian. We are everything. It's a shot in the dark, but I make it. Hvad nu? Stil den igen, vi kan tage et billede af processen. Dreng. Oscar. Ja, der er lige nogen, der skal forbi. Ja, men vi skal også lige forbi. Ja. Det er det nemlig. Okay, du kan tage billeder af os, og så kan du lave den der af mit ansigt igen. Ja. Hvor jeg griner hysterisk. Tager du et billede, Sebastian? Anders tager din mobil frem. This is bad in the dark, but... Jeg har startet den. Du må gerne være sådan. Er det sådan ikke, Sebastian? Sebastian, har du ringet til 112? Hallo? Har du ringet, eller hvad? Sebastian? Vi tager en ny take, okay? 3, 2, 1.